Og Geo, du og jeg, vi er jo alene på pinden lige nu. Nej, vi er ikke helt alene. Ja, vi er næsten, fordi Anne Kaiser, hun fik lige pludselig et tilfælde af, at nu skal jeg ud og tisse. Ja. Men i stedet for, så er det jo en stor ære og fornøjelse for os at byde velkommen til selveste Caroline Wozniacki. Velkommen. Ja, velkommen. Tak. Ja, og grunden til, at du er med i studiet, det er jo blandt andet, fordi at du endnu en gang har røget ud af en Grand Slam-turnering i forbindelse med... det tror jeg ikke, vi skal snakke om. Jo, det er jo derfor, du er her, ikke? Nej, okay. Ja, det var lige præcis det, vi skal snakke om. Man kan jo læse i dagspressen i dag, at du var meget, meget hurtig til at komme væk fra pressemødet i går. Det virker som om, du ikke havde lyst til at være der, og du var lidt skuffet. Altså, det var fordi, jeg spillede mest ned fra baglinjen, og hun havde en god forhånd, og det havde jeg måske ikke helt i samme grad i går, og så fik jeg helt vildt meget lyst til bare at gå fra pressemødet. Ja, men Caroline Wozniacki, du har jo også udtalt i optakt til kampen, at det vil blive op til 30 grader, og du fungerer bedst ved varme temperaturer. Hvad gik galt? Det var fordi, jeg kom til at fryse. Jeg havde ikke fået nok tøj på i går. Det er noget med, at vi skal spille i hvidt, og nederdelen var blevet for kort i går. Så jeg kom til at fryse, og så kan jeg simpelthen ikke spille min baghånd ordentligt nede for baglinjen. Er det for at gå for vidt at sige, at der var en underlivsbetændelse i spe, fordi du var for kort? Der var mere end en. Jeg har 2 for tiden. Underlivsbetændelser. Har du 2? Ja. Geo, kom til nu. Jeg har et spørgsmål. Caroline, hvordan forholder sponsoren sig til, at du taber igen og igen, når det virkelig gælder? Altså, det er jo meget fint, du vinder dem, de små turneringer i Farum og sådan prøv lige at se på, hvem der ligger nummer 1 i verden, ikke? Så tror jeg ligesom, du har dit svar lige der. Ja, undskyld. Er der nye reklamer på vej? Vi har jo set mange rigtig gode og humoristiske reklamer, synes jeg. Ja, for eksempel så har jeg lavet den der med, at det er vigtigt at holde baglinjen ren, ikke? Ja, hvad er det, du siger der? Rene linjer, det er vigtigt. Det er også skide vigtigt. Ja, undskyld, Caroline, det er ikke fordi... Nej, jeg græd på grund af, at jeg tabte i går. Ja, det gjorde jeg også i går. Ja. Okay. Men nej, jo, jeg vil måske godt lave noget. Steff Holberg har budt ind med noget. Ja, og hvad skulle det... noget pølse eller noget? Ja. Hvad kommer du til at sige der? Rene pølser, det er vigtigt. Skovmand, vi har Caroline Wozniacki. Så står du der. Det er pisse irriterende. Undskyld. Jeg har et spørgsmål mere. Ja. Hvordan er du blevet så sprudlende et menneske? Caroline. Skovmand, giver du lige væk, Caroline? Caroline? Hvordan har du fået den der vindende personlighed af sprudlende mennesker? Jamen, når man tjener 64 millioner kroner om året, ikke, så er det faktisk meget nemt at være lige så glad, som jeg er. Mm. Hvor meget kommer sådan en pølsereklame til at give? 16 millioner. Vi herinde i studiet, vi er jo store fans af dig. Og vi har tit sådan en lille konkurrence, hvor hvem laver den bedste Caroline Wozniacki imitation? Og prøv at sige det der med rene linjer. Eller vil du have det nye slogan for Steff Holberg. Ja, og så prøver jeg så at sige den bagefter, selvom du ikke kan se. Rene pølser, det er vigtigt. Så nu siger jeg den så. Rene pølser, det er vigtigt og dejligt. Hvad siger du, Caroline? Var den ikke lige spot on? Det var faktisk rigtig flot klaret. Tak skal du. Jeg kan godt høre, at du har øvet dig. Ja. Jeg har set alle de reklamer. Tak. Jeg har også set nogen med dig. På faldrebet, Caroline Wozniacki, hvad skal du bruge sommerferien på? Jeg tror, jeg vil øve min baghånd nede fra baglinjen. Måske så skal jeg også øve forhånden. Så tror jeg vil tage min far Pjotr ved hånden, og så tror jeg, vi skal stå og skyde lidt bold frem og tilbage til hinanden hele sommeren. Ja, det bliver fedt. Okay. Ja, super. Godt. Men Caroline, bliv ved med at hvad end du er, bliv ved med at tale, som du gør, og så ses vi en anden dag. Ja, vi gør. Så tak, fordi jeg godt må komme ind her. Ja, hvis du kunne hilse fra Anne Kaiser, hun kunne desværre ikke lige være her. Hun er ude at tisse. Ja.